alle sammen, og velkommen til den her video. Mit navn, det er Lukas, og i dag, der skal jeg vise jer noget fodboldtøj, som jeg skal have på til en fodboldskole. Fordi den fodboldskole, som jeg skal på, det er faktisk også den klub, jeg spiller for. Det er noget, der hedder HFS, det er sådan en ungdomsklub og jeg spiller på en klub, der hedder U8, og så snart der skal jeg rykke op. Men lige nu, der spiller jeg ikke rigtigt, fordi at vi er gået på påskeferie alle sammen. Så derfor vil jeg bare vise jer det tøj, jeg skal have på, når jeg skal på fodboldskole op i AC Horsens. Og det er sponsoreret og betalt af Rema 1000. Ja, så derfor er vi klar fra et nytår til et nytår. Giver det mening? Nej, det gør det ikke. Fra et sidste år til et nytår. Fra sidste år til nytår, fordi sidste år var jeg jo også afsted. Så det kan man jo også gemme fra minder af. Og man fortæller jer noget lidt skørt. Jeg spillede fodbold med Bjarne nede på gangene, og så spillede jeg bordtennis med nogle af spillerne, fordi jeg fik lov til at gå ind i deres omklædningsrum. Så det var rigtig fedt. Så jeg siger bare tusind tak til dem, der sagde, at vi måtte komme derind og løbe ind på banen og sådan noget. Tusind tak, siger jeg bare for min del af. Men lad os bare komme i gang. Så har jeg fået tøjet på. Tænker jeg spiller. Jeg har fået sokkerne på, og så har jeg fået den her på. Så har jeg også en indenunder, det er den anden. Så hvis jeg prøver sådan her, så gør jeg sådan her. Sådan der, det var bare magi. Ej, men det er sponsoreret og betalt af Rema 1000. Det var alt for i dag. Hej. Husk at like og subscribe, når jeg lægger nye videoer ud på min kanal.